Et lille citat, hvor man må sige, at det har været et hårdt forår. Det har faktisk været et forsømt forår. Ligesom Nikolaj Scherfig siger i sin berømte bog, Det forsømte forår. Han hedder Hans Scherfig. Undskyld, jeg siger det. Hvad siger du? Det er da Hans Scherfig, der har skrevet Det forsømte forår. Hvad siger jeg? Nej, Nikolaj Scherfig. Nej, Nikolaj Scherfig, det er ham, der skrev Jesus og Josefine. Hvem er det? Det kan være, du vil vise os DVD'en i stedet for. Okay, ja. Jeg tror, han hed Nikolajs. Vi vil da gerne se juleblænderen nu. Okay. Okay, I slipper for at høre den passage. Endnu en gang tillykke. I har klaret det flot. Og længe leve Nikolaj Scherfi. Skål. Skål. Træde!